Hej YouTube, velkommen til. Nu skal jeg lave opskriften på den her lækre. Og jeg har fundet på den. Og jeg skal fundet på den. Der mangler der honning i den. Det er der kommer rundt nok noget honning i. Den her også. Det lækker. Og lige nu smager versionen med honning. Men 50% sukker. Det du gør. Det er. Jeg skal vise det. Først tager du med mælk eller rismælk. Ja, vi tager rismælk, fordi hvis du ikke kan tåle mælk, så tager du rismælk. Vi tager med rismælk, fordi jeg vil også købe. Og så her er der noget. Det her skal du bruge. Ja. Og en tiki og et glas. Honning, også en tiki. Du hælder noget rismælk i. Så meget du vil have. Så tager du noget. Åbner chokoladekorten. Så bare en lille smule chokolade på dig til at starte. Og så tager du en masse karamelsukker. Og du kan selvfølgelig bare godt af, hvad du kan lide. Ja, men det er bare opskriften, hvad vi har smagt det med. Ja, ja. Så, ja. Og så prøver du noget meget mere af det her i. Chokoladesovs. Jeg kan lige vise, hvilken mærke det er. Sådan en Dr. Rector. Jamen nu så lærer vi jo faktisk også altså det her. Ja. Det er okay. Og jeg får et eller andet fisk. Så mangler vi lige lidt. Og så noget. Ja, og så skal vi have honning. Akage honning. Fra Jacobsen. Tak. Og så noget mere. Der er jo tektor, han er berømt. Det her. Men det du gør, du putter det ned. Åh, men se, hvis der er lidt mere. Det er godt læst. Bunden. Og så hvis det ikke skal blive i bunden, så har du et teskæl, og så rører du bare der rundt. Jeg kan mærke, det er rigtig klistret og lækkert. Det er sådan en lille dessertdrik, og nu kan du se, det begynder at blive brugt. Og det smager nærmest af kakao, så har du lavet en lille hjemmelavet kakao. Og hvis du kun propper chokolade i, så smager det kun af kakao. Men ja, det der så. Og så kan I lige kigge på den. Det ligger nu på stakket. Og det er der chokoladestag. Og det man kan bruge er lidt lige meget hvilken mælk. Jeg vil ikke foreslå umiddelbart ikke Irmas. Det er fint nok egentlig. Men nogle gange er der klumper i. Og du kan også bruge sådan noget her. Chokoladesovs. Altså chokoladesovs. Hvor så for de her to er helt tomme. Og så er det her også. Men ja, der må komme nogle opskrifter på min kanal til klammedriks, lækredriks, aftensmad, alt muligt mad. Så ja, lov jer til det.